Hej alle sammen og velkommen til dagens event, hvor vi sammen med Scandinavian Medical Solutions sætter fokus på og status på etableringen af jeres amerikanske selvstændige forretningsenhed med Scandinavian Medical Solutions Inc., som jo er en af de lidt større byggesten i det i gang, et fundament i gang med at bygge på, der skal skabe den næste vækstfase i virksomheden. Så et rigtig relevant emne at tage op til at hjælpe os igennem dagens præsentation. CEO US og selvfølgelig founder af Scandinavian Medical Solutions, Jens Krohn. Som altid stiller meget gerne spørgsmål i boksen nedenunder, gør det gerne løbende igennem præsentationen. Vi holder en ganske kort præsentation. Du har et par slides, hvor du ligesom lige vil løbe statusopdatering igennem. Jeg tror meget af det, at det kommer til at gå på Q&A eller spørgsmål. Så stil endelig frit for leveren med spørgsmål. Men nu vil jeg overlade ordet til dig, Jens. Mange tak, og tak for invitationen. Jeg sidder i Anaheim, som ligger i Orange County i LA, og klokken er 18:08 herovre, så det er godmorgen herfra og god eftermiddag til jer derhjemme, og tak fordi at I vil bruge lidt tid sammen med os. Så jeg har lavet en kort præsentation, og igen, som det, I er meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs, og ellers så tager vi dem efter i QA, som jeg altid synes er spændende. Men først lidt omkring det her amerikanske marked. Man kommer ikke udenom, at USA er en af de største markeder for lige præcis den her niche, vi er indenfor med brugt medicinaludstyr. Der er nogle klare tal og nogle undersøgelser, der viser, at USA rent faktisk er det største marked, og det er også det, der har den største vækst fremadrettet. Jeg har taget lidt med fra nogle slides fra Grandview Research, som taler lidt for sig selv, at det er altså Nordamerika, der rykker på den her del af det. I forhold til indkøb, den strategi, vi har med at købe ind i Europa og så selv i USA, bidrager positivt til det amerikanske økosystem, kan man sige. Også tænkt set i lyset af, at der bliver installeret en del brugt, og at det nye udstyr, der bliver købt herovre, det bliver købt i den billigere ende af det store segment, og i Europa har vi store budgetter til at købe tungt ind og købe det nyeste af det nyeste, og det bedste af det bedste. Derfor er økosystemet, som det er nu, meget klar fordel for det amerikanske marked, at vi køber ind i Europa og sælger i USA, så vi kan bidrage positivt til teknologiniveauet med brugt udstyr fra Europa. Men samtidig så vil vi selvfølgelig også på den lange bane tabe ind i det økosystem, der er i USA, men der vil vi altså gå den high-end modellen, og der er altså universitetshospitaler herovre og store hospitalskæder, der også køber ind af den tungere ende af det billeddannende udstyr, som igen er vores niche. Så der er også muligheder for på den lange bane at tabe ind i det økosystem, som der hedder køb for USA og sælge til USA eller eksportere worldwide. I jeres venstre hjørne, der er der et lille chart over, hvad det er for noget, hvad for noget udstyr, der bliver solgt i USA. Og jeg har taget lidt med, fordi at der er mange, der spørger ind, hvor stort er markedet, og hvad er det for nogle systemer, I arbejder med, og hvad er det for nogle systemer, der bliver solgt. Og som man kan se her, så er det altså en billion dollar industry på refurbished udstyr. Vi er resellers, det vil sige, at vi sælger til via business to business, en grossistled, som der sælger til resellers og sælger til producentled, som der installerer og servicerer. Og det er de her tal, vi kan se, det er altså det, der bliver solgt og installeret. Men det er nogle ganske voldsomme tal, og det er det segment, der hedder computer tomography, det er det, vi kalder for CT-scannere. Det er en af vores store kerneprodukter. Så er det MRI, som der er den blå hernede, som der også er en af vores allerstørste eksportvarer. Og til sidst så er det den lille nuclear imaging, som der er det, vi kalder, der er inde for den kategori, der hedder PET-CT, som der også er en af vores største eksportvarer. Så vi rammer den med tre ud af fem af de største grupperinger. Og de her, det er altså research, du kan gå ind og læse på, du kan gå ind og kigge på de forskellige research-kanaler, og lige præcis den her Grandview Research er rigtig god til lige præcis det amerikanske marked. Den ligger også som link i vores halvårsrapport, hvis der er nogen, der kunne være interesseret i at kigge ind den.
Vi er blevet udfordret selvfølgelig lidt på, eller stille spørgsmål til, om kan man tage founderen og så sende til USA efter en ganske kort periode. Vi synes jo, vi har været i gang et stykke tid, men når man kigger lidt på historikken af virksomheden, så er vi jo ikke, så er vi jo ikke 10 år gamle. Men det skal siges fra dag 1, så har der været en team effort at sætte sms op. Det er de rigtige partnere og medarbejdere og samarbejdspartnere, vi sat op fra mange års relationer. Det gør, at det er second nature for mig at tage til USA. Et, jeg har en lang historik med samarbejde med amerikanske partnere. Jeg arbejder med det amerikanske marked de sidste 12 år, så for mig er det egentlig bare at rykke lidt tættere på mit salgshjemland i min salgskarriere. Samtidig med, så har vi historisk set eksporteret omkring 40% af vores udstyr til Nordamerika. Og det er vigtigt at rykke tættere på kunderne i det økonomiske marked, der er nu her, hvor der er lidt, kapitalen er lidt dyrere. Rykke tættere på kunderne, give dem nogle bedre forudsætninger for at købe fra os, frem for lokalt, ved at være lagerførende og have været closer to market. Samtidig med, så har vi altså et team derhjemme, som der fungerer, Jens Paulsen i spidsen. Der er ikke noget, hvad kan man sige, det er igen second nature for os. Vi har bygget virksomheden sammen, så for mig er det ikke så unaturligt, og at Jens han sidder som administrerende direktør i Danmark, og det er det heller ikke for teamet, og det er måske mere udefra set, at man kan, det ser lidt anderledes ud. Vi hedder begge to Jens, det kan være en fordel, men men det er altså Paulsen og teamet, der kører den derhjemme fra. Så ideen er at klippe slangen over på midten, og begge dele vokser videre, ikke at klippe slangen over på midten, og så at den ene den visner og dør, og det er vi 100% sikre på, at det er, at vi kan vækse begge dele på samme tid. Det, der er vigtigt, det er også, når man laver en afdeling i USA, det er at få vores DNA med. Lige præcis den værdiskabning med, at vi kan holde det her skandinaviske islæg, en høj kvalitet, og det er det, der er brug for herovre, det, der er vores konkurrencemæssige styrke, det er, at vi lige netop kan tage den her skandinaviske, nordiske kvalitetssikring, vores ærekærhed omkring produkterne, og så den produktportefølje med fra Skandinavien og fra hele Europa, som vi har, som vi mener er den bedste, og den højteknologiske, og den, der er mest sikret. Det giver en kæmpe fordel for vores resellers, at vi er kvalitetssikret de produkter, som de skal installere og servicere fremadrettet. Så igen, ja, det er second nature at komme til USA for os. Vi har arbejdet med det før, så vi er, det er en ganske naturlig del af at sikre vores fremtidige vækst for Scandinavian Medical Solutions. On demand, det vi også gerne vil have ved, altså det vi gerne vil opnå ved at være tættere på vores kunder og have et salgskontor herovre, det er selvfølgelig at være lidt tættere på markedet. Faster time to market er et buzzword, men i det her regi er det faktisk ret vigtigt. Når vi laver eksport fra Danmark, fra danske lager, så går der altså noget tid, før vi har vores systemer på ved kunden i USA. Når pengene er små og kapital er dyrt, så har vores resellers en tendens til at minimere deres lager. Det vil sige, at de bliver tvunget ud at købe et dyre produkt, minimere deres marken og måske et dårligere produkt, fordi det kan leveres fra dag til dag. Så ved at flytte noget af vores danske lager, altså det eksisterende lager, vi har, til USA, så vil vi have en meget kortere vej til markedet. Den her skitse, den viser fra en salgskontrakt til, hvornår man modtager ved kunden. Og her kan vi selvfølgelig skære hele midterdelen væk med eksport og told og hele delen af bilen. Vi ligger gennemsnitligt omkring 6 uger på med pakning, transport, udfortolding til USA, som der er nu. Og det kan vi selvfølgelig minimere med at lave en uge til at være fremme ved kunden i hele USA maksimum. Jeg har altid undret mig over nødvendigheden af det her, fordi jeg tænker, at hospitalet ved jo godt 4 måneder i forvejen, at nu står de og mangler en. Men svaret er her, at det jo ikke er hospitalet, der er jeres kunder, det er resælger, og I nu du ved, hjælper dem ved at og påtage sig noget lager, kan man ligesom sige, og dermed hjælper dem i deres planlægning. Er det derfor, at, at,
at det her, det kan du sige, er en større nødvendighed i, i et lidt mere udfordrende, som du selv siger, renteklima? Både og. Men også fordi hospitalstrukturen har været anderledes. Der er mange små private klinikker, og det er altså pludselig opstået behov. Hvis de får mulighed, det er ikke udbud på samme måde som i Europa, men hvis de får mulighed for at, at tillægge CT-scanninger til deres portefølje, de får budgettet af deres bestyrelse, så er det nu og her. Det er nu og her, så beslutningen bliver faktisk taget ret hurtigt. Og derudover så kan vi også se, at, at grundet den måde, man driver hospitaler herovre, så driver man altså sit udstyr længere, så der kan også være tale om de steder nedbrud, hvor systemerne, de har, de eksisterende systemer, de bryder ned, og det ikke repareres. Så de har brug for en replacement nu og her, og det er altså nu og her. Nogle gange har vi forespørgseler, hvor vi siger, kan vi levere dagen efter på relativt tungt artilleri, der tager måske en uge at installere, men det er nu. Og det gør selvfølgelig også noget, hvis vi kan flytte over, vil det også gøre noget for vores cashflow. Vi kan få pengene ind hurtigere på de samme systemer. Vi arbejder stadig ud fra det samme varelager. Så hvis vi strategisk fremfører de systemer, vi kan sælge hurtigt i USA, så forbedrer det vores cashflow. Og så er der også en tendens til, hvis man kan være der på prikken, på det rigtige tidspunkt til den rigtige kunde, så har vi selvfølgelig også på den lange bane en upside i vores markeder og pris. Så igen, den her med at være... være hurtigere på lokalmarkedet herovre, det kan give en masse godt til vores cashflow, til vores omsætning, men også til vores lagerbinding. Og det er også en vigtig del af en langtidsstrategi for at være i USA. For nuværende har vi, der ligger vi ikke ind i at købe mere ind til markedet, mere ind til lager, men vi holder vores strategi på den lagerandel, vi har. Så det er simpelthen en del af lager, så det er en fordel på vores lagerbinding også. Ja, fordi der må jo også være en planlægningsopgave, hvor meget skal gå til Europa, hvor meget skal gå til USA, og hvad skal ligge på hver af de der lager der, men det er måske en rimelig nem, at det er jo aldrig opgave sådan at vurdere, hvad det er, der skal ligge på hvilke af lagerne i Europa og i USA. Vi har en masse, vi har stadigvæk en helt lille data, vi kan kigge ind i for de sidste fire år. Men samtidig, så noget af det, vi gør herovre, det er, at vi forinterviewer vores kunder på, hvad er det, der er behov for. Så det er klart, hvis vi har fire kunder, der siger, at vi har det samme system frem, så kan vi rykke et frem og se, om der er ikke en, der materialiserer, eller to. Så i den måde, der kan vi frontload det. En ting, man ikke kan se ud fra det her diagram, det er også de systemer, vi får ind fra Fjernøsten og fra Australien, som vi historisk har sendt først til Danmark, så bagefter til USA, der cutter vi altså lige den samme tidslinje af, som vi gør fra Danmark herover, så vi får faktisk en tidsbesparende faktor på op til 3 måneder på at have systemerne frem i udsalgsvinduet, som man kommer at se. Kulturen herover, som mange nok ved, er lidt anderledes. Folk vil gerne trykke hånden, de vil gerne se systemet. Ikke nødvendigvis det system, men det er vigtigt at have noget på lager, og at man kan komme og kigge på, og kan fremvise, og igen vise den kvalitet, hvordan pakker vi, hvordan QA'er vi, hvordan gør vi det, så vi har et helt andet produkt herovre, frem for at sidde klokken 9 om aftenen i telefonen og forklare, hvad for nogle produkter vi kan sende over om 3-6 uger, i stedet for at sige, kom forbi i Anaheim, så kan I se et produkt her. Vi har også mulighed for at fremvise i Florida. Bare den samtale giver en helt anden confidence i en ny kunderelation i USA. Ja, jeg tænker, du ved, vi kender det jo faktisk fra det tyske marked. Hvis du ikke har et tysk salgskontor, ikke, så tror de ikke rigtig på, at du er der for to stay. Altså, du ved, de ved ikke rigtig, er det det samme i USA, at du kan mærke, at nu tror de faktisk på, at I også er her om et par år, og at det er sådan, kulturen er, og dermed også, at det gør det meget nemmere, når man er etableret. Er det ligesom Tyskland i USA? Helt sikkert, den der med at møde folk og se dem i øjnene, det gør en forskel. Og så igen det der med at have vi har større upside, end vi havde forventet ved at have det her skandinaviske brand. Det giver altså noget på, når det er kvalitetsdelen. Folk, de kender os for
vindturbineindustrien og den del af det har over, så de mener, at vi har et teknisk højt niveau, hvilket vi også har, når vi kigger ind i vores konkurrentbillede herovre. Der er vi altså et skridt foran i Europa på servicering og kvalitetssikring af stort set alle fra en køkkenblender til en flymotor. Så vi er godt med. Men igen også har der været en massiv interesse for vores andre dele, det vil sige både udlejninger på vores reservedelsportefølje. Og det er lidt uventet, at det er kommet så hurtigt, at folk rent faktisk kigger ind i vores produktportefølje. Vi går ud og brandet, at vi reseller til mellemhandlere, grossistled, at vi så har så stor en forespørgsel på, eller interesse for vores udlejningsforretning og parts. Det er fantastisk. Men det binder lidt over i, hvor er vi henne, og hvad er en vellykket etablering. Jeg bliver drillet lidt, fordi jeg er jo evig tidsoptimist, og jeg kunne godt tænke mig, at vi havde 14 dage inden, så er vi færdige med alt vores bearbejde. På rekordtid, lad mig fortælle, at har vi opnået nogle cornerstones, som der er vigtige. Igen, det er vigtigt for os at sikre fremtiden, og vi mener, at USA altid har været en del af vores vækststrategi for at sikre, at vi har den væksten på den lange bane, vi ser meget været til det. Så det har været helt sådan lagt i korten, at vi gerne vil lave den her del af det. Vi har kundeporteføljen over til at støtte op på, så vi er ikke nye i markedet. Det gør en kæmpe fordel, så ramp-up-perioden er ikke så lang, som det vil være for mange af vores hvad skal man sige, en tidsstående konkurrenceglæde, der ikke havde eksportsalg til USA. Så vi brugte tiden på at bygge fundamentet rigtigt. Vi har etableret salgskontor. Det er fantastisk. Der har været virkelig, virkelig meget god hype omkring det. Det har været fantastisk at få den backup fra eksisterende kunder, men også interessen for nye. Samarbejde mellem baglandet, vores måden at vil der være et vakuum frem. Jeg forlod salgsteamet i DK, specielt ledelsesmæssigt. Der har der aldrig nogensinde været noget spørgsmålstegn til, men vakuum i salgsdelen, vil det betyde noget? Det kan vi se, det gør det ikke. Så det er fantastisk også at få set, at det bare kører uden mig som en del af salgsorganisationen. Så har vi været ekstremt hurtige til at få vores godkendelser på plads, og det er der, hvor jeg tænker, det burde man kunne gøre rigtig hurtigt, men der er mange, der kæmper med det på år, men vi har fået alt lige fra vores reseller license til FDA godkendelser på plads, hvilket er fantastisk. Det gør, at vi kan drive forretningen herover uden at have transparens i vores eksport, og vi kan tilbyde vores kunder en mere direkte løsning, hvor vi sender fra lager til deres lager, så fra dør til dør, hvilket er ekstraordinært i den her branche af kunden. Og det åbner nogle helt andre salgskanaler på den lange bane for mindre resellers, som der ikke har et internationalt islet. De kan blandt andet ikke betale til en IBAN, Swift-kunden. De kan ikke lave internationale overførsler, og de kan ikke selv indfortolde systemerne. De har ikke know-how, og de har ikke... De har heller ikke viljen til at sætte sig ind i det, fordi de kan bare købe hjemmefra. Så det gør en stor forskel. Vi har etableret lagerkapacitet i Californien og i Florida, og der huser vi ved eksisterende kunder. Og igen, den modtagelse, vi har fået fra dem, har været ekstraordinær, og det giver også en super lean setup til at starte ud med. Vi arbejder på noget igen, vi kan lave bonded warehouse eller foreign trade zone warehouse i Florida, der kan give os nogle fordele, hvis der kommer gang i, så vi fremtidssikret, hvis der kommer noget transporthandel fra Danmark til Latin Mellemamerika, Sydamerika, vil det være en kæmpe fordel, at det allerede er på plads, og det er sat op, så det kører, så det er også fantastisk. Så hvad det hedder, ja. Jeg er virkelig, virkelig godt tilfreds. Vi får nogle flere forespørgsler på, hvad vi kan udlejningsmæssigt, end vi har regnet med. USA er et stort land. Der er mange aktører på udlejningsdelen. Men det ser ud som om, at der er en tendens til, at man også gerne vil se noget kvalitet i det område. Og der har vi
der folk de rent faktisk kigger ind i vores business og siger, hvad er det, de kan. De kan både sælge brugt udstyr, de kan supportere det brugte udstyr på reservedel på den lange bane, men derudover så kan vi også lave interim løsninger. Så det er god tegn, og vi er faktisk gået i gang med at lave vores første udlejningstrailer herovre, som der er en MR-trailer, som der er klar inden for ikke så lang en fremtid, og som forhåbentlig finder en god lejekontrakt inden for kort tid også. Så det havde vi ikke forventet at skulle i gang med i så hurtigt herovre. Men det var lidt omkring vores US-marked, vores startup. Jeg vil meget gerne høre, om der er nogle... Jamen, skal vi ikke stille nogle spørgsmål? Nu snakker du lidt selv om den der trailerløsning der, altså du ved, og der er et spørgsmål her om produktion. Det gør I jo selvfølgelig ikke, men med produktion tænker jeg vel også, at I har kapaciteten til at skille udstyret, gøre det klart og store det, du ved, og opbevare det på den rigtige måde, og eventuelt sætte det i en trailer og til en udlejningsløsning. Så er de ting på plads i USA, altså produktion er det jo ikke, men lidt produktion er det jo rent faktisk, går jeg ud fra, at det er i selve opbevaringsdelen, og eventuelt hvis I begynder at udføre det i trailer, hvilket jeg ikke tror, vi ser ret meget af i Danmark, men i USA har jeg jo set mange billeder fra nogle hospitaler, at der holder de jo faktisk uden for at køre CT-scanner osv. Det er folk ikke helt... Det kan de godt acceptere, at man ikke skal ind i et hospitalsbygning. Så er det på plads? Ja, altså det er, og igen, der har vi jo en stor forhold om, at vi har været aktive i markedet i så mange år, og kender en masse, men alt fra den her tekniske kompetence, også de rigtige tekniske kompetencer, har vi på plads, lagerfaciliteten, men også fabrication og refurb på trailersiden. Hele den del er vi et skridt foran, og det er derfor, vi kan agere så hurtigt, som vi gør. Så ja, alle vores altså det, vi kunne ønske os at have af support og teknisk sparring herovre og teknisk know-how, også til at udføre arbejdet, har vi allerede fået etableret, så det er også det har været en god rejse. Så lidt spørgsmål til konkurrenterne i USA, der forhandler de her pre-owned scanners. Hvad beundrer du mest for, hvis ingen i USA, så samme spørgsmål, der er konkurrenter, der kommer udefra. Så lidt om konkurrencesituationen derude, og så måske, jeg tror allerede, du har touchet lidt på det, at du ved, at det er lidt lavere kvalitetsudstyr, der normalt bliver solgt og pre-owned i USA, og altså lidt om, hvad der er i jeres fordel, og det med, at I måske kan flytte noget kvalitet ind for Europa ind i USA. Så lidt om konkurrenterne, hvem du beundrer mest, og sådan lidt om, jamen, hvordan skal I så egentlig konkurrere med dem? Jamen altså, salgsorganisationen herovre er virkelig imponeret over, de er dygtige, de kommer dybt i markedet, og der er vores største kollegaer, de arbejder direkte med end-users. Og det vil sige, at deres bredde i deres forretning er imponerende, at de kan gå fra indkøb til installation og service og 5-årige kontrakter. Så de er meget bredt i markedet og meget dybt i markedet, så det er ret imponerende. Multimodality, forskellige systemer, alt lige fra ultralydsscanner, som også stod på grafen, til PET-CT'er. Men igen, vores fordel, det er helt klart vores kvalitet, og vi kan se, at vi får en forfordeling. Folk vil gerne købe et system fra Scandinavian Medical Solutions, som der måske er en lille smule dyrere, fordi de ved, at når de skal installere og servicere det her på en lang bane over 5 år, for eksempel, eller 10 år, så vil de have færre nedbrud, hvis det er et system, der kommer fra en god serviceorganisation tidligere. Så derfor har de her systemer en højere stjerne. Men der er hård konkurrence over, men der er også et stort marked. Og de er altså dybere og bredere i markedet, end vi er nu. Altså, jeg sidder en mand i Anaheim. Så der er også de største organisationer, de tæller jo 500 ansatte. Så der er vildt spændt. Der er blue ocean. Det er det, du siger. Blue ocean. og bade i. Jamen, så er der lidt et spørgsmål, og det kan være, at vi skal springe tilbage til den her slide. Sådan lidt om, hvad var det, I gjorde førhen? Blev det meste købt i Europa, og dermed solgt i USA førhen? Eller,
og vil nu købe noget mere udstyr i USA, fordi jeg synes også, du har sådan indikeret, at det udstyr, der er i USA, har måske ikke helt den samme kvalitet, som det, I kan købe i Europa, og dermed også gøre det sværere at være det her. Så sådan lidt om, hvordan var det før? Var det primært det europæiske udstyr, der kom ind i USA, I sendte til USA, og vil det ændre sig i fremtiden, at I vil hente mere fra andre steder, så I har nogle kortere afstande, og så og måske købe mere udstyr i USA, og dermed jo forventeligt burde kunne få en bedre margin, du ved, uden transport og alle de her ting. Så sådan lidt tanker omkring det. Jo, helt sikkert. Men historisk set, der har det været ren eksport fra Europa og nogle få andre steder i verden, Australien, Japan, systemet, der er blevet solgt ind til USA. Det vi prøver at kigge ind i, hvor er der de healthcare organizations, som der bruger de samme, har de samme budgetter til at blive holdt deres systemer, og det samme krav, sikkerhedskrav. Der er det klart, Australien ligner meget, Australien og New Zealand ligner meget det danske hospitalsvæsen kvalitetsmæssigt, og Japan er bare uovertruffen, de har en helt anden, det er meget, meget højteknologisk udstyr, de har, og de passer rigtig, rigtig godt på det. Der er også en stor konkurrenceparameter der, men klart i at trække udstyr fra Australien til Danmark, derefter til USA, det vil have en stor fordel ved det. Det amerikanske marked er slet ikke uinteressant, og det er ikke det, I må høre mig sige, men i og med, hvis nu i Danmark, der er det 0%, der bliver installeret brugt, og i USA, der er det 50% af systemet, der bliver installeret brugt. Det vil gøre, det udgør jo så, at hvad kan man sige, de 50%, de er i hvert fald ikke lige så interessante som det der bliver installeret som nyt. Men der er altså et godt system i USA, som der er installeret på universitetshospitaler. De har en tendens til at beholde det langt længere tid, og bruge udtjente på en helt anden måde, end vi gør. Det har en længere levetid. Der er ikke det samme patientpres i USA. Så flowet er ikke så vigtigt, så man kan beholde udstyret længere tid, selvom det laver de samme billeder, men det er lidt langsommere, hvor man har en tendens til Europa at sige, vi kan udskifte den samme teknologi, hvis den er 40% hurtigere for den sidste nye model. Ja. Men der er masser af potentiale i det amerikanske marked, fordi det er så stort. Man skal finde ind til at cherrypicke den rigtige del af markedet, og det know-how har vi. Den infrastruktur er vi ved at have på plads også. Så jo, det er helt sikkert interessant at købe ind i USA, og det vil også have en positiv del på vores marken. Men vi har stadigvæk en rigtig god forretning i at eksportere systemet fra Europa. Transportpriserne er faldet noget, og så når vi har et warehouse, så kan vi co-ship. Så det, hvis en container koster $10,000, og vi kan proppe to eller tre systemer i den samme container, så er der jo en krone sparet, en krone tjent. Så på den måde med at co-ship over, og så kan lave pull for port, og så hvad det hedder, dele varen op i LA specielt, og i Florida, giver en kæmpe fordel. Og så generelt set indtjeningsmulighederne, generelt marginerne i sammenlignet med Europa, ikke? Altså du ved, farmasektoren, der ved vi jo, at der er det jo nærmest the golden opportunity i USA, ikke? Fordi priserne, de er så høje. Og nu har I jo allerede haft USA som et marked, men jeg går ud fra, at I forventer at vækste mere ind i det og vokse mere der. Så er marginerne bedre på det her amerikanske marked? Ja, der er A, B og C markeder, ligesom der er alle mulige andre steder, men klart på A-markederne er marginerne bedre, hvor man kommer ind og så arbejder direkte med end-userne i partnerskaber. Så jo, der er noget marken at hente, specielt gennem samarbejder, ved at lave installation i samarbejde med en kunde, som der måske ikke har økonomien til at være lagerførende. Så de relationer er, vi arbejder med, og der er der noget at hente på marken, helt klart. Det er ikke, der er ikke så lige så stort spektrum, som der er på farmer, men der er i og med markedet er så stort, så vil efterspørgselen også være der. Hvis det er 50% af udstyret, som der er brugt og bliver installeret, så er folk vant til det. Og så er det ikke, hvis du skal sælge et stykke brugt udstyr i Danmark, vil det have en lavere pris. Folk vil ikke se det som en samme upside, som det amerikanske marked vil. Så jo, der er virkelig potentiale, også på den del. Nu ved jeg jo ikke, hvor dybt du vil gå i det her spørgsmål, men jeg stiller det, og så må vi jo se, hvor meget vi kan få fisket ud af dig. Kan du gennemgå den økonomiske case og forklare mig, når USA-enhed samlet set bidrager positivt til koncernindtjening, og hvor meget der skal investeres, før der når der til? Altså det, som vi har
det som vi har, hvad det hedder, gået ind til et par år, det er, at vi gerne vil være kostneutrale på USA i første år. Fordi at der er, det er tungt at investere, men og det har vi hånden på kogepladen for. Og der var mange andre organisationer. Hvis man ikke har den forlom, vi har og haft den historiske tilgang til USA, så kigger du ind i at brænde penge de første 3 år, før du har en upside på det. Det gør vi ikke. Vi vil gerne være kostneutral første år, det vil sige, at vi tjener det ind, som vi bruger på etableringen. Og det er selvfølgelig omkostningsfuldt at starte i USA. Men det er når markedet er, som det er så stort, som det er, så er det en vigtig parameter i vores fremtidige vækst. Så det er det, der kan gøre, at vi blandt andet med vores andre udvidelser, kan opretholde den vækst, vi gjort hidtil. Og igen, så kan man bare se i USA, at der er nogle, der er et andet marked. Lykkes man, så lykkes man. Vi er ikke bange for, at ikke lykkes. Og selvfølgelig så, personligt, så er jeg jo så er jeg meget ambitiøs. Ellers havde jeg ikke været her. Så lad os se. Det tager noget tid, det tager noget investering, det tager noget... Det grundstenen skal være på plads, så er jeg helt sikker på, at vi ikke bliver skuffet på det amerikanske marked. Vil du angive nogle intervaller? Er det sådan 0-5 millioner, 5-10 millioner? Jeg ved ikke, hvor meget du kommer ind på det. Så er det også for ligesom at få fornemmelsen af, at det er jo ikke, I er jo ikke i gang med at sætte virksomhedens liv over styr, hvis USA ikke skulle lykkes i det her omfang. Altså, så hvis du kan angive de her ting. Og så nummer to, den der mere indtjening, I får. Er det marginsiden, de besparelser, der indgår i det her? Eller er det kun mere salg, at I mener, I har formået at skabe, fordi I jo allerede sælger til USA? Så et spørgsmål, kan du give sådan nogle intervaller? Lad os gøre dem bredere, så, hvis det er sådan, at det hjælper lidt. Og to, hvad er det der, når du siger neutral? Er det så både mere salg, og hvordan måler I, at det er mere salg, eller er det alene på marginerne, at det er billigere for jer at køre den her model? Ja, altså jeg må ikke gå ind i tallene, også fordi vi leverer koncernregnskab, og det er vigtigt at sige, at når vi har salg i forvejen, så har vi selvfølgelig noget mere salg. Det er klart, hvad vi er her. Det kan vi se. Vi konsoliderer de salgskanaler, vi har herovre. Vi er hurtigere på knappen. Vores udstyr, det tager noget tid, før det bliver pillet ud og sat ind, og det er derfor, vi har gået ind med en konservativ udmelding på, at vi gerne vil være kostneutrale første år, hvilket jeg mener er realistisk, ellers vil vi ikke sige det og skrive det. Men klart, der er en besparelse, når man tæller det sammen på besparelsen på transporterne. Den margen, vi kan få mere ved at have systemerne her, gerne skulle vokse på sigt, når vi er brandet os selv, og folk de kan se vores kvalitet, længere hen ad banen, nye kunder kommer til, så væksten skal hente sit nye kunder, klart. Og så skal driftsomkostningerne også hentes i, at vi omkostningsoptimerer på fragt og på den her del af det. Det er ikke billigt at drive forretning i US. Indtil videre er det jeg og mig selv, der driver forretningen herovre, selvfølgelig med support fra Danmark, dem der sidder med det amerikanske marked, og som der gør en kæmpe del af den del af det, vores eksterne kundegrundlag. Der er mange ting, der skal tage stilling til det. Man har meget papir i hånden, når man skal lave opstart i USA, det tager tid. Så derfor mener vi, er akkurat i vores betragtning om det. Men klart, hvis det vækster, så kan det vækste rigtig hurtigt og rigtig flot herovre. Det er vigtigt, at grundstikken er på plads, og det er indtil videre jeg med nogle samarbejdspartnere. Kom volumen med, så kan vi in-house omkostningsminimere. Fuldstændig samme skaleringsmodel, vi har brugt i Danmark og Europa. Vi outsourcer ind til den kritiske masse, er det så in-house'er vi. Og den del af det, så hele den samme, hvad skal man sige, den samme typisk vækstmodel, er der potentiale for her. Og det er lidt den samme skaleringsplan, vi også kigger ud fra. Så er der lidt spørgsmål til, du har jo netop nævnt udlejningssystemerne her, at det begynder du måske at se muligheder for i USA, ikke? Så
udlejning i USA, vil det også være leasesystemer, og næste, et andet spørgsmål, som jeg tror går i den samme retning, kan I fuldt ud finansiere udlejningsløsninger i USA med jeres nuværende balance? Altså lidt om, hvordan du ved, at udlejningsløsninger er jo lidt mere kapitalkrævende, end at der er selvfølgelig lagerføring og så videre, men de er lidt mere kapitalkrævende, men jo forhåbentlig også med nogle større marginer. Så lidt omkring, du, når I satser på det her også i USA, hvordan I kommer til at finansiere det, er det også via leasing og gældsoptagelse, og har I balancen til det? Jamen, altså muligheden er der. Det er ikke set en stone nu, hvordan vi gør det, men det vi kan se i efterspørgselen er, det er på mellemudstyret, som der ikke er så vanvittigt dyrt at investere i forhold til det nye. Så vi har mulighederne, hvis det er det, vi først bygger, det er, hvad skal man sige, en mellemklasse. Vi rammer den teknologi, der er her. Det vil sige, i Europa, der er det sidste nye, altså det er virkelig et meget, meget højkvalitetsudstyr, vi udlejer hovedsageligt. Vi har også noget mellemklasse, noget der rammer den teknologi, som udrykningstrailerne, som vi kalder dem derover, og herover der er det mere permanente. Så vi kan matche den teknologi, der er på udlejningsfloden, lidt ikke så kapitaltung som i Europa, ja. Og det er stadigvæk en virkelig fornuftig indtjening på det, forholdsmæssigt, hvor i Europa, der er du nødt til at have den sidste nye for at have indtjeningen med og langtidsløsninger. Så vi kan se, vores mellemklasser herover, vores B-produkt kan egentlig være et A-produkt herover, og vi har muligheden for enten at selvfinansiere det. Det kan man se i tallene, men vi kan også finansiere det herover. Det er der styr på fremadrettet. Markedet fortæller os lidt, hvad vej skal vi gå, men igen, tommelfingerreglen, vi skal have nogle gode, lange kontrakter for at investere i nyt udstyr. Forhold os at have det ud at stå, men hvis vi bygger en lagervare sammen med en lagervare og leger den ud, så vil den ikke være så omkostningstung for os, og ikke belaste os cashflow-mæssigt på samme måde, som hvis vi køber et nyt system. Men der er, jeg tror, potentialet uden at, altså det er rent mig selv, så ser det ud, som om der er potentiale for mellemmarkedet. Det er ret stort, men jeg tror, vi kan gøre en forskel med vores A-marked herovre på den lange bane. Ja, det er lidt svar. Det er et rigtig fint svar. Så er der lidt omkring, der er spørgsmål her på Canada, at om det også åbner op. De har også et rimeligt sundhedssystem, og du har selv nævnt Sydamerika, og det har vel sådan været et relativt lukket land for jer indtil nu, om de her muligheder også lukker, om det også åbner op for mulighederne i både Canada og Sydamerika. Helt sikkert. Og hvad det hedder, Canada er super interessant. Og vi kalder det lidt inden for en del af Nordamerika. I vores, når vi kigger på vores indkøbsstruktur, så ligger de faktisk ind under, fordi at det er, de ligger ind, og det er mange af de samme salgskanaler, som der sælger ind til de to dele, så det er vores direkte indkøb. Så ja, det er vores fokus også, når man rammer på et tidspunkt at lave OEM, altså Original Equipment Manufacturer, tilbagekøb direkte mellem dem. Der vil det være de samme instanser, der taber ind i både USA og Canada. Men jo, der er et kæmpe potentiale i Sydamerika. Der er meget, meget, der er meget udstyr, der går den vej, og det er, hvad skal man sige, BSC-produkterne lidt lavere end ældre udstyr, måske det udstyr, som der er sat til side for USA, som er udtjent i over to gange i vores ting, der ryger til Sydamerika. Vi vil kunne sikre kvaliteten. Vi vil være helt sikre på, at kvaliteten af udstyr, vi sender videre, det er i orden. Så vi vil også være meget kritiske i vores tilgang til det marked, hvor der er, hvis man skal beundre amerikanerne, kollegaerne lidt hårdere, så er det deres, hvad skal man sige, tilgang til de dele af det med kvalitetssikring, at de er ikke så nøjsomme, som vi er. Så de kan lave noget forretning, som vi ikke vil lave, blandt andet til Sydamerika. Vi skal på messe i næste uge i Florida, som der er dedikeret til Sydamerika, og det glæder mig rigtig meget til at se, hvad kan det markede. Vi har ikke nogen messestand, vi skal ind og snakke med folk, interviewe dem og høre, hvad synes de, hvad kan vi bidrage med, hvad kan vi se af udstyr, der kan gå den vej, hvad er den tekniske niveau, hvad er prislaget, og eksportmulighederne har vi styr på, i og med, at vi har fået faciliteret det her foreign trade zone lager i
i Florida. Så der er mange grundsten, der er lagt på plads til, at vi kan gøre det. Nu skal vi ned og kigge og møde kunderne og se, om de vil tale ind engelsk med os. Det bliver spændende. Sidste spørgsmål, så skal jeg nok lade dig slippe, og det kom, der kom lidt ind på eksterne, og så havde jeg også overvejet, at det skulle være mit afsluttende spørgsmål, fordi nu kommer det eksterne. Hvordan forventer I, at SMS USA ser økonomisk ud om 3 år? Det bliver måske lidt for specifikt, men nu er det i hvert fald stille, så hvis du vil svare på det, meget gerne. Og så var mit afsluttende spørgsmål, du ved, hvad er ambitionerne? Du ved, skal US Inc. være lige så stort som det danske selskab inden for en eller anden form for kort overrække? Det ved jeg, om du hellere vil svare på. Det er måske lidt mindre kritisk i forhold til. Det er en blanding af begge, men altså, mine personlige ambitioner er altid store. Vi kender hinanden efterhånden, og du ved, at hvis jeg tager afsted, så er det også for at gøre noget. Så nej, jeg har store ambitioner på virksomhedens vegne, og jeg helt klart mener, at der er en klar mulighed for, at vi har den samme størrelse som Europa på den lange bane. Det er stadigvæk symbiosen, fordi det samme systemkategori, vi køber ind fra, men vi kan vækst på alle områder. Det vil sige, at vi kan åbne sluserne for indkøb fra Europa og sælge mere i USA. Vi kan også tage ind i det økosystem, der er her. Det, som der er det sværeste ved USA, som jeg har set, det er entry barrieren, og den er vi over allerede, hvilket er fantastisk og godt, og det, virkelig, fordi vi har nogle gode samarbejdspartnere, der tror på os, der hjælper os ind allerede i USA, og det var egentlig også den efterspørgsel, vi gik efter i flere, der spurgte, så jamen, altså, jeg er ikke sky is the limit, og det er min personlige del af det. Budgetterne, de ligger jo i vores projections, men så vil jeg ikke være her, medmindre jeg troede, der havde et kæmpe potentiale. Og hvis man kigger på statistikkerne, så er potentialet i hvert fald stort. Ja. Jamen, og så er der jo en kommentar, at du ved, det bliver da spændende med det der Sydamerika, for de virker faktisk ret smart, det amerikanerne gør, ikke? Altså, du ved, at de har et kundeforhold, hvor de har været ude med noget brugt udstyr i 8 år, og så de kunder, de skal af med det udstyr, men det er svært at finde nogle marked til det andet Sydamerika, så det virker jo som om, at amerikanerne måske har lugtet lunden lidt med en god symbiose med Sydamerika. Så det bliver rigtig spændende at høre om, men næste gang, det er en kommentar, der kommer ud fra. Men det kan jeg faktisk godt se, at det er jo sådan, hvad man siger med skikabler. Ikke? Først så er de i Frankrig 3 år, så ryger de til Italien 3 år, så ryger de til Østeuropa 3 år, så håber man, at de der kabler, der holder, de der gondoler, de holder. Men du har fået tippet udefra i hvert fald, men jeg tænker nok, at du selv har spottet den. Ja, der er du. Tak skal du have, Jens, for at tage os igennem jeres forløbige status på USA og svare på spørgsmål, og tak for alle tilhørende for at lytte med og skabe en rigtig god debat. Selv tak, og god aften til jer.